Skal du sælge din brugte bil, får du behov for svar på nogle svære spørgsmål. Hvad er bilen værd, og hvordan undgår du at sælge den for billigt? Skal du sælge den til forhandler eller privat? Hvor hurtigt kan du få bilen solgt? Da Holger havde forelsket sig i en ny smart bil, havde han de samme spørgsmål. Han skulle nemlig have solgt sin gamle Hyundai Matrix, og det i en fart. Hos forhandleren fik han tilbudt 20.000 kroner for bilen. Men Holger er ikke brugtbilsekspert og er ikke sikker på, om det var en god pris. Derfor gik han på autoonkel.dk og købte en salgsvurdering, som han nemt genererede ved at indtaste nummerpladen på sin bil. Med den i hånden fik Holger nemt svar på de svære spørgsmål. Han fandt ud af, hvad hans bil var værd, at det i hans tilfælde var en god idé at sælge privat, hvor hurtigt han kunne få bilen solgt. Desuden kunne Holger læse en række eksperttips om, hvor på nettet han skulle indrykke sin bil, og hvordan han fik annoncen til at fremtræde bedst muligt. Efter at have fulgt rapportens råd omkring annoncering og prissætning, solgte han bilen for 27.700 på bare 8 timer. Med en salgsvurdering fra AutoOnkel kan du også hurtigt og nemt få din bil solgt til en god pris. Start ved at indtaste nummerpladen på din bil.